Det var meget godt at plads der. Hvordan fanden blev du hængende på det der? Det ved jeg ikke. Du var jo der, ja. Man skal være lidt cowboy her nogle gange, ikke? Jo, jo. Så det var noget, det skal. Og Peter var rigtig kæmpe der. Det er jo det, sådan har haft en dårlig tur. Ja. Det er nok også lidt det, når vi kommer til. Hvad er der sket, siden man ikke har set jer? Nej, det var jeg heller ikke. Så det gør. Og bare nummer 57. Hvor er du så i gang med du sammen? Nej, det har været næsten for mange gange. Hver gang så går det af. Kan der forstå, hvorfor man ikke bliver så? Det er sandt. Hej. Ja.